Følger efter Hættemå, for den viser vej. Jeg er overrasket over... Hvad så der? Krokodillerne her. Vær klar til en masse sjov spas. Og en masse gode vlogs. Sammen med krokodillerne. I den her video skal vi lave 10 hurtige Med krokodillerne. Med krokolaps. Hvor gammel er du? Sådan. Hvad er din go-to i Netto? Jeg har lavet Red Bull. Hvem er din fjende? Det der hulemænd der. Hvad er din stærke side? Det må være 6 eller noget. Hvad er din svaghed? Jeg har sgu ingen. Tof. Red Bull eller Booster eller Monster, mand? Red Bull. Hvem er din yndlingslærer? Det må være Krokomor Henriette. Hvor lang er du? Sådan 6-7 cm. Hvad er din idræt? Handballs. Yes. Vi studier med. Krokodillepanda. Hvad er din alder? 15 år gammel. Hvad er din go-to i Netto? Pølsvogn. Hvem er din fjende? Hulemændene. Hvad er din stærke side? 6-7. Hvad er din svaghed? Har ikke nogen. Red Bull, Booster eller Monster? Booster. Hvor lang er du? 67 cm. Hvem er din yndlingslærer? Det er køkken. Hvad er din linjeidræt? Jeg er fodboldspiller. Velkommen. Vi sidder i studiet med Victor. Alder. Jeg er 16. Hvad er din go-to i Netto? Et pølsevogn og Red Bull. Hvem er din fjende? Hulemændene. Hvad er din stærke side? 6 Hvad er din svaghed? Ikke noget. Red Bull eller Booster eller Monster, mand? Red Bull. Hvor lang er du? 6-7 meter. Så kom nu. Altså. Hvem er din yndlingslærer? Det er nok Jones. Hvad er din linjeidræt? Fodbold. I dag sidder I i studiet med Krokodillen, Theis Johansen. Hvad er din alder? 16. Hvad er din go-to i Netto? Pølsevogn med ketchup. Hvem er din fjende? Hulemændene. Hvad er din stærkeste side? 6, mand! Hvad er din svaghed? Ingenting. Er du Red Bull Booster eller Monster, mand? Booster. Hvor lang er du? 4 meter. Hvem er din yndlingslærer? Jones. Hvad er din linjeidræt? Fodbold. Yes. Her i dag sidder vi i studiet med Krokodille Sifelt. Alder. 16. Hvad er din go-to i Netto? Det er sgu en banan og glidecreme. Hvem er din fjende? Det er hulemændene. Hvad er din stærke side? Det er sgu alt. Hvad er din Hvad er din svaghed? Jeg har nogen. Red Bull, Booster eller Monster? Booster. Hvor lang er du? 6-7 meter. Hvem er din yndlingslærer? Det er sgu Møller. Hvad er din linjeidræt? Det er sgu håndbold. Stærkt. Med? Hvad er din alder? 16. Hvad er din go-to i Netto? Banan. Hvem er din fjende? Hulemændene. Ja. Hvad er din stærke side? Alt. Hvad er din svaghed? Du er blind. Min briller. Er du Red Bull Booster eller Monster? Der er nok monster. Hvor lang er du? 6-7 meter. Hvem er din yndlingslærer? Jones. Hvad er din linjeidræt? Fodbold. Vi står med et nyt medlem i studiet i dag. Hvad er navnet? Det er Krokodillen Bunde. Alder. 16. Hvad er din go-to i Netto? En booster. Hvem er din fjende? Min fjende det er H.I.'s Hulemænd. Stærkt. Hvad er din stærke side? Min stærke side det er nok 6-7. Hvad er din svage side? Min svage side det er nok, når jeg ikke kan sige 6-7. Red Bull, Booster eller Monster? Hvor lang er du? Jeg er 6-7 meters. Hvem er din yndlingslærer? Nok Jonas eller Køli. Hvad er din linjeidræt? Det er fodbold. Tak for det. Jo. Nu er vi blevet færdige med 10 hurtigt med krokodillerne. Like and subscribe! Tusind tak, fordi I så med på vores første video. I morgen kommer der en lille hyggevlog om vores linjeidrætsdag. Vi skal også for eksempel spille noget paddel og Svømmehallen! Ja! Like and subscribe! Følger efter Hættemå, for den viser vej. Jeg er overrasket over, hvad